Nu skal I høre her. Udover at vi har fornøjelsen af at lave op, så har vi fornøjelsen af at spille en fuldstændig fantastisk sang, som på en plade af en fantastisk sanger, som hedder Al Green. Det skal siges meget højere. Al Green! Der er flere år i mit liv, hvor jeg har spist Al Green til morgenmad og frokost og aftensmad. Og det der så skete sidste år, det var, at der var nogen i USA, der gik sammen og lavede en comeback-plade for ham. Som er helt fantastisk. Og hvis ikke I har den, så skal I gå ud og købe den. Den hedder Take Guitar. Og Laura og jeg, vi har været på en tur sammen, hvor vi spillede det her nummer. Så det bringer mange tilbage at spille det her. Det lyder sådan her. Take your time.
Thank you.